den danske viking Simon Kjær, der altså kan gå ind og fejre sit første italienske mesterskab med 14 danskere til at stå med en guldmedalje om halsen i Serie A. Og vi kan se, at han i hvert fald er godt forbi det der med krykker og så videre. Han har godt gang i genoptræningen, men det er også lidt af et arbejde forude, hvis man skal tro i Jumper. Ser du også sådan noget hen, hvis han skal tilbage ind i idealopstillingen? Selvfølgelig, det gør der. Men prøv lige at se også, Holger, at de ved godt, hvad han har betydet. Han har jo ikke været nærmere at spille halvdelen af kampen, fordi skaden kom i runde 11, så vidt jeg husker. Men de ved godt hans betydning fra inden da.